Det er torsdag den et eller andet i juli. Det er dejligt regnvejr. Og vi har Johan, der står her med en krebsetegn. Johan, hvad skal vi gøre? Nå, men vi skal bare hænge den ned, og så, jeg kan lige vise det, sådan at der er sådan nogle her ting, og så hvis min hånd er krebsen, så går den ind her, men så kan den ikke komme ud. Grunden til, at den går ind, det er fordi, at vi har lukket noget kød ind i her, og så prøver den at spise det, og så skal vi... Men den får ikke noget at spise. Det er os, der får det. Håber vi. Ja. Det er nogle levende kød. Ud med den, Johan. Yes! Skal du binde den godt fast.